Så er der fisk. Den er sindssygt flot. Oh, yes! Så er der havnetorsk. Hold kæft, hvor er det vildt, mand. Nå, Frank. Yep. Så er vi på Aarhus Havn. Nu er det blevet mørkt, og vi er på Aarhus Havn. Ja. Start januar 2020. Ja, det er skide koldt. Vi har hørt lidt om, at der engang man bliver fanget lidt kysttorsk herinde. Ja, hvis man ikke prøver, så fanger man det ikke noget. Som så vanligt, jeg har taget en stang med, og du har taget et par stykker med, så vi kæmper på nogenlunde lige vilkår. Yep, lige præcis. Skal vi give den et skud, og så komme i gang? Jeg går lidt herhen og fisker med en wobbler, og jeg tænker, du... Og jeg køler lidt avn på bunden og lidt, ser, hvad der sker. Ja. Men, så får vi søgt lidt af. Lad os give den gas. Så er der fisk. Vi kom lige hen i lyset, og så så står der sgu lige lidt torsk hernede. Nu skal vi bare have den op. Den er ikke særlig stor, så prøver vi lige at hive den her op. Når torsken den går inde i tangen, så får den sådan en flot rødlig farve, som den her. Så kalder vi det en tangtorsk. Der er ikke meget kød på den her, så lad os sætte den ud igen. Så kan det ske, at den kan vokse stor og stærk. Så kan vi fange den om et par år igen. Yes. Vi fik der fisk, selvom det holdt lidt hårdt. Hvor lang tid har vi været i gang nu? Jamen ja, vi har vel været i gang i 4 timer i pisse kulde og fuldstændig sort nat. Men det er jo helt typisk, der er en bro her, hvor der er noget lys. Og det trækker dem lige ind, og så står de her inde i lyset. Og jeg kunne se det med det samme, min wobbler den kom ind. Og så var der faktisk et par gange, den lige var efter den. Måske er der flere derinde. Jeg ved ikke, om det var den samme, det kunne jeg ikke se. Men vi kan jo prøve at se, om vi kan hive en til. Se om vi lige kan banke Frank her. Skide godt! Nu har jeg lige fanget den her lille torsk, og jeg har en fornemmelse af, at Frank han har lidt tørket over, hvor ikke har fanget noget. Så nu går vi op, og så får vi arrangeret en konkurrence, hvor Frank han skal lave et eller andet fjollet, og han får selv lov at bestemme det. Og så lader vi være med at sige, at vi rent faktisk har fanget fisk op. Så lad os se, om vi ikke kan få en god konkurrence op på benene her. Nå, Frank. Ja. Så har vi fisket lidt. Ja. Skal vi have en konkurrence her det sidste stykke tid? Jamen, det går vi da godt. Ja, vi har jo ikke fanget noget endnu, så er det første fisk? Første fisk? Er det spurtpræmie? Spurtpræmie? Ja. Nu første fisk? Ja. Hvad så? Ja, så får den anden våde støvler. Ah. Det kunne da være lidt hyggeligt. Kunne det? Ja, kunne det ikke. Okay. Din aftale? Yep. Ja. Lad os give den gas. Yep. Hvis man ikke kommer ud og fisker, så fanger man i hvert fald ikke noget. Nej, og hvem gider at sidde inde i en varm sofa? Ja, præcis. Det er der ikke nogen, der gør. Nå, Frank. Ja? Det er ved at være sent. Det må man sige. Der er gået disco i den her inde i byen. Ja, nogen holder fest. Hvad hedder det? Nogen holder fest. Men fiskene, de holder ikke fest. Fiskene, det har ikke været sådan helt vildt voldsomt. Nej. Men vi har prøvet. Vi har prøvet. Og det har været vældig hyggeligt. Det har det i hvert fald. Vi har jo lige en konkurrence, vi skal have afgjort. Ja. Ja, jeg skal ikke undre, om du får en lysket eller andet. Frank, jeg løb herop. Tænkt. Ja, der står sgu nok noget i lyset her. Ja. Har du en lille møgfisk i tasken, eller hvad? Nej, jeg har smidt den ud igen. Ja, har du billedet? Men vi har den på film. Ja, det vil jeg se først. Ja, det har de også med. Ja. Jeg fik sgu en lille tangtorsk lige hernede. Er det rigtigt? Ja. Sådan vi så. Ja, det tror jeg ikke på det. Nej. Så vil vi lige have kigget i et video. Ja, det gør vi bare. Vi er tilbage om lidt. Ja, vi kigger lige i kameraet. Nu skal I bare se her. Den er sindssygt flot. Frank, jeg har brugt tiden, mens du har kigget klip, der er blevet optaget her i løbet af aftenen. Ja, du er fandme svin, er du.
Det er simpelthen. Men det er ikke, jeg kan det er ikke rigtig fange noget. Nej, det er det jo ikke. Men vi havde jo en konkurrence. Ja. Altså, jeg kan lige så godt sige, at jeg kommer ikke ned i vandet. Nej. Men, nej. Der er en klam bad vandpyt her, og den, hvis du har lyst til at smøre mit hoved lidt ind i det, så... Nej, ved du hvad, Frank? Jeg synes, det var ikke helt fair, den måde, vi drikker. Nej, det var den ikke. Frank, du slipper. Tak for en hyggelig aften på havnen. vi gør det en anden gang. Du er svær at kan lide, det er du. Men jeg vandt. Fint ud. Nå Frank, det er jo ikke nogen hemmelighed, at vi måtte afsted igen. Vi sluttede på havnen i Aarhus sidste gang, men vi kan jo godt sige en undermål af Torsten til Peter. Altså, vi kan ikke kalde det en Torsten næsten. Nej, altså, det er næsten med synd. Men nu er vi så rykket til Grenaa, men uden Peter. Jamen han vælger åbenbart at prioritere familien og syden, sol og varme. Ja. Så når man ikke kan lide sine venner, så må vi fiske alene. Præcis. Så jeg tænker også, at jeg måske skal prøve at steppe lidt op den her gang, og komme lidt i gang med at fange fisk. Så må vi vise Peter, hvordan man gør. Ja, lige præcis. Men vi har faktisk snakket med ham om, at vi skal lige prøve at ringe sammen her senere. Ja. Hvis der er forbindelse der, hvor han er. Men Frank, vi går jo stadigvæk efter torsk. Ja. Ligesom vi gjorde sidst. Det gør vi nemlig. Der gik det ikke så godt. Nu må vi se, hvad vi får. Ja, altså vi er jo kommet til Grenaa Havn nu, kan man sige, og... Heroppe, vi, lige nu, der står vi faktisk op ved indsejlingen til færgen, og der er op til 11 meter dybt herude, og vi er jo noget længere ude på Djurslands næse, så vi har jo en masse frit vand omkring os, og vi ved, at der bliver fanget torsk heroppe en gang imellem, både fra kysten og fra både ret tæt på land, så de skal gå herind. Og lige nu, der sætter jeg egentlig et makrel for at fange på. Det er ikke det, jeg vil fiske aktivt med, det er faktisk et, som jeg sætter nogle rejer eller sildestykker på, inklusive på trækrogen på pirken her. Og så tænker jeg, hvis jeg møder sådan en duftende rej eller et eller andet, så kunne vi jo være heldige. Lad os satse på det. Ja. Jeg sidder og sætter nogle gummidyr på til torskene. Så det er noget, jeg skal fiske med også? Ja, det er det. Vi kommer til at fiske med gummidyr begge to, og jeg sætter sådan nogle på, der dufter. Så vi har en chance for at lokke dem lidt mere, end man bare ellers ville gøre. Og det, der egentlig er vigtigt her, det er, at du er nede og dunk bunden rigtig tit. Og den kan jo ikke rigtig se den her. Der er noget duft i de diktager, så det giver en fordel i forhold til almindelige gummidyr. Ja. Men det der dunk det i bunden, det er det, den ofte vil gå ind på og så angribe efter. Okay. Og det er meget blødt, så den vil sluge den og suge den ind i munden. Så du skal nok få en fisk, hvis der kommer torsk i nærheden. Sådan. Der er ingen grund til at kaste langt ud i havnebassinet herinde. Det er faktisk næsten vigtigt at bare lige kaste kort ud, så ligesom står og hoppe den lidt hernede foran. Sådan lidt mere på langs i stedet for. Ja, fordi torskene, de trækker rundt her. Ja. Kører ind langs med og patruljerer lidt, og kommer de forbi sådan et eller andet stykke duftende, der ligner noget, der måske kan spises, så er de jo så sultne, så tager de det bare for at finde ud af, om det kan spises, og så sidder regningen jo lige her. Perfekt. Så er der fisk, du. Kom op. Jeg havde lige sunket på bunden og taget to rulle på hjul, så ser det bare gong, og jeg var helt sikker på, at det var et eller andet, et eller andet. Det er i hvert fald en fin fisk, det her. Om det så overmål, det ved jeg ikke, men det føles faktisk meget fint. Det finder vi ud af. Ja, ej, hvor er det sindssygt. Fedt. Lige ned langs en boldværk herinde på 11 meter vand. Og det dunker ligesom en torsk, så jeg tror faktisk, den er god nok. Jo, jeg kan se, der kommer noget dernede nu. Prøv at se ned i vandet. Fanden fedt med en torsk, du. Åh, ja, satan eme nu. Kæft, så er der havne torsk. Hold kæft, hvor er det vildt, mand. Fedt, Frank. Det er helt genialt, det her. Super godt. Ej, venner. Så kan Peter bare holde ferie alt det, han vil. Alt, hvad han gider. Det her, det er simpelthen konge. Jeg er ret sikker på, at det her, det er en overmålstorsk. Mindstemålet på torsk er rigtig mange steder 30-35 cm. Så vi skal jo i hvert fald, for at være helt sikker, uanset hvor, så skal vi over 35. Og kan man sige, der er heller ingen madværdi i en fisk, der kommer længere ned. Men nu prøver vi altså lige at måle den her. Og se, man er ret sikker på, at vi er over det her. Ej, hvor er den fin, mand. Det sagde jeg bare bang. 42, mand. Bummelum. Yes. Åh, det er så godt. Skide godt, Frank. Det bliver til god aftensmad. Altså sådan nogle friske torsk her, ikke også? Det er fantastisk mad. Det er simpelthen godt, det her. Ej, altså.
Jeg tror da vist lige, at jeg bliver nødt til at tage en selfie til, til Friis her. Ja, send lige et billede til Peter. Ja, det synes jeg nok. Det bliver han glad for at se. Skide godt. Det er fuldstændig konge, det her der. Det sender vi til Peter med det samme. Ja, det. Peter har lige skrevet, hvor du købte den. Ja, det er billedet af fisken. Prøv lige at se den bule, den har på maven. Prøv lige se her, jeg kan flytte rundt på det. Der ligger en fed stor krab hernede. Ej, hvor vildt. Så den er et sådan stor krab her. Og så har den jo lige tænkt, nå ja, jeg kan da også lige have en jig. Det her, det er gude spise simpelthen. Altså de her små torsk, lige fileterer dem. Altså det er, det smager simpelthen, så englene de synger. Nå, nu skriver han igen, Peter. Ja. Det er da utroligt, det er ikke til at få lov at fiske skulle, for det. Hvad er vi lige skulle ringe til ham? Kan vi lige prøve det? Ja, lad os gøre det. Der er nok lige et par kilometer med. Hallo, kan du høre mig? Du skal op af svømmepølen, ja, Peter. Ja, du skal op af pølen. Vi kan ikke det der undervandsvideo der. Det vil vi ikke have. Jeg synes da ikke, du har meget tøj på overkroppen. Nej, ikke på overkroppen heller. Nå, hvad, altså her har vi jo sådan omkring 5-6 grader støvregn. Hvad med dig? Jeg sidder i sådan en sådan et bassin med sådan en varm kilde. Nej. Hvor vandet, det starter på øverste etage som 60 grader, og så bliver det sådan stille og roligt. Nu sidder jeg sådan i sådan noget, der er 37 grader, så det er sådan et halvlummer. Jeg har da lige været en tur på sådan en big game båd, hvor vi fangede nogle doradoer. Jeg tænkte op til en 25 kilo eller sådan noget, så det var sådan set fint nok. Det vil sige, at den her torsk synes du simpelthen ikke er... Ja, okay, eller hvad? Jeg synes, det er en rigtig fin torsk, Frank. Kæft, hvor du ringe, mand. Jeg har også fisket lidt fra kysten og sådan noget. Men du må gerne sende billeder, men ikke for mange. Men der var der en morgen, hvor jeg sad på kysten, hvor jeg også kom til at tænke på dig. Der lavede jeg faktisk en lille video. Den skal jeg nok også lige sende til dig. Ja, tak skal du have. Jamen, nyd din ferie. Så vil vi fiske videre i den danske kulde. Og knæk og prænk. Jeg tror lige, jeg skal ned og have lidt til væskebalancen. Ja. Vi ses, gutter. Hej. Hvad var det, Frank? Der var i hvert fald hug. Ja, der er noget, der piller hernede. Er det rigtigt? Ja, det er så. På det rejeværk her. Der var lige noget, der sådan... Og det er jo sådan en godt dunk, så det kan godt være en torsk igen, der render piller hernede. Ja, den er der sgu. Er rigtigt? Ej, den har sat sig. Nå. Det er jo så det, der er ulempe ved at stå sådan et sted her. Jeg tror desværre, den er stået af. Den fik nogle rigtig gode dunk i stangen, så det er helt tydeligt, at det er en torsk, vi har haft henne og pille her. Men den ville ikke være med. Men det betyder også bare, at det her rejeværk, det er også begyndt at virke nu. Fedt. Og jeg hiver lige op og finder ud af, om der er ovenpå. Ej, hvor fint. Altså, ja. Det kan jo godt tyde på, at vi kommer til at fange mere end en af den makker der. Hold kæft, hvor er det godt, mand. Hvad satan? Du har fanget en fisk, Frank. Ved du, hvad det her det er? Nej. Den tror jeg ikke, jeg har set før. Nej, og det er der faktisk ikke ret mange, der har. Og det er sådan en lidt sjov fisk i havneområdet. Det ligner jo altså, når man lige ser den her, så ligner det jo en haletus model XXXL. Ja. Det hedder en sortvæls. Nå. Det er jo praktisk talt en stor mund. Kulsort. Prøv lige at se, hvor flot den er. Altså, den kan jo godt minde lidt om en malle, hvis man ved, hvad det er for en. Helt sort, fuldstændig glat og grådig som... Ja. Det forstår man slet ikke. Det er ikke en fisk, der bliver fanget ret mange af, og det er en fisk, der er meget typisk lever herinde ved havneområder og sådan noget ting. En vanvittig speciel fisk, og altså, jeg synes, det er jo sygt flot. Men der bliver altså ikke, det er ikke en fisk, der bliver ret stor. Men altså, den har jo mere mund, end den har, han har sagt, resten, så den spiser jo så lige en rej. Det her, det er fuldstændig vildt, og... En sindssygt dejlig fangst, den her er jeg faktisk rigtig glad for. Det må jeg sige. Den ryger i havnen igen, ned og kan spise nogle flere krabber og muslinger og rejer. Det var hyggeligt. Ej, hvor er det godt, mand. Nu tror jeg sgu, der er besked fra Peter igen. Det var da utroligt. Det var da ufatteligt. Ja, jeg sidder jo lige her på en strand i Costa Rica. Det er noget, der hedder Samara. Jeg har gået og fisket lidt fra stranden her for morgenen. Jeg er nu ikke fanget noget endnu, men endnu der sidder jeg lige og får en kop kaffe og nyder solopgangen og ja, bare nyder livet lidt. Og så kom der sgu lige en flyvende her og landede, så det fik mig lige til at tænke på dig. Så tænkte jeg, vil jeg lige sende en lille hilsen. Pelle, han er min nye fiskemark, og ikke nok med, at han er en flot fyr som dig, men prøv lige mærke det. Han kan faktisk holde sin mund ham her.
Og så har jeg faktisk fanget flere fisk, end, end du plejer. Men det siger selvfølgelig ikke så meget. Peter igen. Ja, ja. Der er han på igen. Nu vil vi have lov at fiske i fred. Så skriver han igen. Det var da helt utroligt. Jamen, han ved sgu da, at vi er ude at fiske. Det kan da ikke være rigtigt. Jeg forstyrrer det også hele tiden. Peter. Og midt i biden også. Oh my god, det er så vildt. Hey. Oh, jeg har lige nødt til at sende en hilsen til dig, Frank. Jeg har taget på lidt fiskeri. Og det her, det er bare alt for vildt. Vi ligger i brændingen. Og jeg har fået et eller andet på. Vi har lige haft en bundbid, dengang den kommer fri. Så går der et eller andet på her. Og den er bare af helvede til ude, de bølger der. Jeg siger dig, Frank, du kan få holde din mole torsk. Alt det, du vil. Det her, det er alt for vildt, men om jeg får den, det er jeg sgu lidt mere i tvivl om. Fordi lige nu er jeg altså den, der fører på linen. A nice fish. Woohoo! Ja, det er de fiskebilleder, han sender hele tiden. Det er useriøst. Jamen, jeg tror sgu, jeg har tårt på igen nu. Lige pludselig skal jeg skis med lov for, at der er sket noget. Samme sted igen, eller hvad? Ja, stort set samme sted igen, ja. Lige hvor inden jeg skulle til at løfte jikken op fra bunden hernede. Så nu prøver vi lige at se, hvad der sker her. Føles sgu faktisk ret okay, vil jeg sige. Der kommer den. Sådan der. Der kom det sgu en torsk ind. Ja, lidt mindre end den anden. Men ja, det er en torsk. Det er da det vigtigste. Men den er lidt til den lille side. Vil du have den ud igen? Ja, det tænker jeg. Altså, vi har jo. Jeg har nok til lige at få et stik torsk i morgen. Men det er en flot lille en her. Og det er altså fedt, altså vi er her i starten af februar måned, ikke også, så i stedet for at ligge og dasen hjemme på sofaen, altså der er fisk året rundt, og især den kolde årstid, der kommer mange torsker altså faktisk meget tættere på kysterne. De elsker koldt vand, så de kommer ind og æder det, der er super lille lækker sag. Så den kommer ud igen. Det er også et eller andet underligt over at stå og kaste sit gummidyr ud her på bullerne ravende mørke, slet det synk ned på 11 meter vand, hvor der i hvert fald slet ingen lys er. Hop den hen over bunden, og så alligevel, så kommer der altså lige torsker sammen den op. Det er altså vildt. Og det er jo deres sanser, deres lugtesans og deres følesans. Og så det, at den her jig her, den hopper hen over bunden og dunker. Så det lyder ligesom en eller anden krab eller en lille fisk, der prøver på at flygte. Og så kommer de og smager på det. Der var den kraftige. Det er guldspottet, du har fundet der. Ja, og det er et farligt sted, for det er lige inden man får bundhug, og lige efter, så kommer det bare. Den er ikke voldsomt stor, den her, men kan du mærke, om det er en torsk igen? Det er en torsk igen, det er helt sikkert. Hvordan er du ved det? Den har så med at rykke sådan en rigtig dyb rusk i stangen, hvor en fladfisk, det er mere, der kommer sådan en masse citron. Torsken, den har de der sådan nogle dybe dunk. Og så er det jo en bundfisk, altså den hugger altid nærmest helt nede ved bunden her i de her havneområder. Åh, den vejer da godt til. Sådan der. Den er sgu lidt finere, den her. Ja, ja. Ej, mand, altså. Det er sgu da et par fisk inden for 10 minutter her. Det er altså vesterligt. Og den sidder bare. Den havde faktisk hugget den. Og så den jig her, den har nemlig duft. Det har jigs jo normalt ikke. Men det her, det er sådan noget powerbait-værk. Og jeg holdt den faktisk helt stille og tænkte, nu skal jeg lige prøve at sænke ned til bunden igen. Så kom den bare. Klask. Den er, det er en tag med hjemfisk, det her. Det er helt sikkert. Nu har vi fået hul på det. Det er simpelthen genialt, det her. Jamen, den er før, den her. Så den er jo længere over mål, og den har altså stor nok størrelse, der bliver nogle gode, fine filer her. Der lige kan blive stik på lidt smør i panden. Så det er mesterligt, det her. Skide godt, Frank. Vi skal sende et billede til Peter. Det bliver vi da nødt til. Selvom jeg ikke rigtig har fanget nogen af dem, må jeg være med på det så? Jamen, vil du ikke holde den ene? Så kan det se kan, jo. Så kan det da. Han behøver ikke at vide noget. Så tror han, at jeg har fanget lidt. Ja, præcis. Jeg har ikke ordentligt fat. Sådan der. Perfekt. Mesterligt. Så skal vi lige hente dig også, hvor du holder begge to. Det er trods alt din fisk. Sådan.
Skide godt. Afsted til Peter med den. Yep, bare. Yep. Ja, ja, den du kører ud og trækker tilbage. Nej, ud og skubber frem. Det er sådan en dobbelt lås. Yes, og så tilbage. Sådan. Rummelum. Så er du nærmest kameramand nu, Frank. Ja, ja. Den er her endnu. Optager den nu? Ja, ja. Nu skal du bare se. Så ser nok, Henrik, du arbejder lidt med. Du gør det? Ja, ja. Ej, nu tror jeg, den gik i bunden da. Nej, den kommer her. Ja, ja. Åh, kom så, kom så, kom så. Er den tung? Ja. Ja. Nej, den er fin. Ja, sgu da. Sådan der. Ej, den er fin, mand. Det er da skide godt. Yes. Ej, nu tror jeg, vi skal bytte, Frank, fordi det her er ikke kontrol over. Det er jo, jeg kan heller ikke styre det kamera her. Tror du, jeg er skarp på billederne? Det ved jeg sgu ikke. Sådan, vi bytter. Du får fisken, jeg får kameraet. Det tror jeg, det er en god idé. Sådan der. Har du en? Yep. Perfekt. Ja, der er en fin fisk. Det er perfekt. Og lige se de farver, altså. Og en lille camouflagebombe der. Det var godt fanget. Ja, tak. Så lykkedes det. Ja. Den er lige på kanten af... Ja. Så den kommer nok ud igen, men derfor... Det er derfor... også fint. Nu har vi også et par stykker. Ja, ja, vi har nok til at... Prøv lige se, jo, de bisser den har. Det er altså rimelig skarpe tænder, sådan noget her. Nu skal jeg lige prøve at se her. Om du kan få billedet på det. Ja. Altså, meget skarpe tænder, faktisk, de har. De har kun lige tænder sådan i overvundet mund. Der er ikke rigtig noget længere ind. Men når det først de får ved, så er der lige nogle tænder her, så i ganen. Og så en stor mund for sådan en lille fisk her, så... Den har også godt med fyld i maven, den her. Så god lille fisk. Perfekt. Jeg må ud af nogle flere krabber. Konge! Ja, fedt mand. Så skal vi bare lige have renset fisk. Yep. Det har du styr på. Det... Ja, medmindre du har lyst da. Ja, jeg synes, du skal slå det løs. Nå. Torsk er jo sådan set fint lav, fordi gathullet sidder helt heroppe. Så alt det hernede, det er bare ren kød det hele, så det er kun lige heroppe. Ildvoldene, de sidder, så det er en fisk, der er rigtig kødfyldt. Det er i hvert fald hårdt, kan jeg mærke på kniven her, så der skal nok ligge en krab eller et eller andet herinde og svømme rundt. Sådan her. Så prøver vi lige at skære ud af maven her og se, hvad det er for noget. Prøv at se her. Og det er altså, vi snakker altså det, lige præcis, at kunne komme ind af munden på den der. Det er altså vildt nok. Så ja. Saltvandfisk som torsk og sej og havørred og sådan nogle ting. Det er rigtig, rigtig vigtigt at få dem renset hurtigt, især i sommertiden. Ikke kun fordi kødet fordærver, men også fordi, at rigtig mange saltvandsfisk indeholder parasitter. Noget, der hedder sildorm og torskeorm. Og det, der sker med de parasitter, det er, at de lever egentlig bare stille og roligt i deres tarmsystem, ligesom en vendelorm vil gøre i mennesker. Men med det samme, vi slår fisken ihjel, og den er død, så begynder de der små parasitter at æde sig igennem deres tarmsystem, og så går de ud i kødet. Rigtig, rigtig fint indeni, og super meget kød tilbage her. Der er virkelig meget kød på den fisk her. Det er super lækkert. Det bliver god aftensmad, det her. Tak for turen, Frank. Det er mig, der takker. Det var en, mega hyggeligt. Kold aften i februar. Men, fisk til os begge to, og egentlig okay vejr, altså i betragtning af, at vi har starten af februar. Det må man sige. Og var vi ikke blevet forstyrret til mig og Peter, eller så... Så er det givet endnu flere fisk. Nu må vi se, når han vender hjem, om han er med på tur igen. Om han kan få lov at komme med på tur. Det må sige. Ellers så kan vi jo klare den selv, har vi set. Præcis. Det er i hvert fald en fornøjelse. Skal vi ikke sige tak for nu? Jo. Lad os komme hjem i varmen. Det er godt.